Svendborg Kommune går nu i samarbejde med Kongehuset i gang med at planlægge programmet for hendes majestat dronningens besøg i starten af september. Kongehuset annoncerede i går, at dronningen vil besøge Svendborg den 6. og 7. september, som led i sit sommertogt med kongeskibet Dannebro. Svendborgs borgmester Bo Hansen ser frem til at modtage dronningen, og han glæder sig især over, at der er afsat to dage til besøget i Svendborg. Dermed har vi gode muligheder for at komme rundt i kommunen og vise, hvad vi kan byde på, siger Bo Hansen. Dronningen besøgte senest Svendborg Kommune på et officielt besøg i september 2008, hvor hun sammen med prins Henrik aflagde besøg på Skarø. Siden har dronningen været på flere officielle besøg i det sydfynske, både i Forborg samt på Lyø og Aarnakø i 2012, i Marstal i 2014 samt på Langeland og Strynø i 2016. Velkommen til Sydfyns Puls. Diabloplay.dk